Ja. Ja, Den led. Ja. Har du nogle rigtig bløde varer? Ja, det var hvad jeg kunne finde, ikke også det omkog, eller... Det bedste, det er spejlæg. Ja. Ja, der er også spejlæg med. Ja, det skal være nye. Ja, det skal jo lysspejlæg. Ja. Det skal være nykogt. Det er noget, der Det er meget Nej, så kun det. Nej, vi har tænker du på normal transportbånd, eller? Ja, men jeg tænker på, altså den type her til det her. Der er kun en slags bånd.